Der er sgu bid. Der er bid. Ja, sådan. Ja. Nej, den er god. Yes, yes, yes. Kom her. Kom her. Ja, ja, ja. Skide godt. Så, ja, sådan. Skide godt. Så flot. Kom her, min ven. Kom her. Kom her. Yes, sådan. Sådan. Fedt, fedt, fedt. Fedt, fedt, fedt. Kom her, smukt. Ej, den er noget. Den er noget. Ej, den er. Ej, ven. Lad mig se. Hvor er den? Lad mig se her. Sådan. Sådan. Ja, det var godt. Hvordan har du det så? Har du det godt? Hvor stor er du? Du er vel min underarm. Jeg vil tage min underarm, er du ikke? Den er vejen, ja. Er du klar til at svømme selv, hva'? Ja, det var godt. Tak for kampen. Skide godt. Skide godt. Og hvad er sådan her ud til det?